Da vi skulle vælge at have en klapvogn med til hele rejsen til 3 måneder, så havde vi en hel del krav, som vi krævede opfyldt. Og i Miljunga, den som vi har valgt her, den opfyldte flere af de krav. Den klapvogn, som vi havde valgt, skulle klare sig både godt i de hyggelige sydfranske byer og ude i naturen. Vi havde valgt den i Miljunga Xerox 2.0, og en ting, der også var vigtig, det var, at den ikke var for tung. Den her, den vejer omkring 13 kilo, og indimellem så skal man bære den ned, inklusive en baby, og så er det dejligt, den er i letvægtstål. Udover at vi selvfølgelig ville have en vogn i rigtig god kvalitet, så var vores største krav faktisk, at Carla hun kunne komme ned og ligge. Fordi når hun kun har én klapvogn med, så skal den både være klapvogn og barnevogn, og det vil sige, at hun skulle kunne sove her i. Spørgsmålet om hjulen er utrolig vigtigt. Ikke mindst om det er drejelige hjul, om det er robuste hjul osv. osv. Vi har valgt, at det er faste hjul, så de ikke sidder og svinger rundt. Det er specielt en fordel ude i naturen. Det er meget robuste hjul. Igen en stor fordel i naturen. Men de her hjul, de har faktisk også været ganske glimrende til alle de byture, vi har taget. En af de vigtige ting, når man nu skal rejse med klapvogn, er selvfølgelig også, at den kan komprimeres, den kan pakkes rigtig godt. Og i det hele taget er der mange detaljer, som jeg rigtig godt kan lide. For eksempel håndtaget her, eller styret, om man vil, kan nemt lige vendes over på den anden side. Ja, og så kan man køre Carla fra den anden side. Og i det hele taget synes jeg, at der er mange detaljer, som er rigtig rare at have, når Carla nu skal leve i den her vogn i 3 måneder. Når man nu skal rejse nede i varmen, så er en ting, der er meget vigtig, det er også udluftning. Og der synes jeg faktisk, der er lavet en genial løsning. Man simpelthen lige klapper op her, og så er der myggenet. Det vil sige, der kommer luft ind over Carla. Det synes jeg er rigtig praktisk. Nu er der også masser af insekter, så der er et myggenet her foran. Og det vil jeg sige, synes jeg både er genialt og ikke helt perfekt. Fordi det er jo genialt med et indbygget myggenet, men det slutter altså ikke helt 100% tæt. Eneste større kritikpunkt, vi har haft, det er, når jeg nu ligger Carla helt ned her, og så tænker, nå, jamen hun skal da ligge fuldstændig i skygge, og smækker den her helt ned, ja, så rejser hun sig faktisk lidt op, eller ryger lidt fra hinanden. Men bortset fra det, så har det været en klapvogn, som vi har været utrolig glade for at have med. Og jeg tror også, helt ærligt, Carla, hun har nydt både at sidde i den, og ligge og sove i den.